tale, men det som for mig har forårsaget, at jeg kan smile igen. Og Maria Vis, alle sømænd er flot tatoveret. Du ser fantastisk ud. Vi skal have noget sammen. Der er det i gang taget. Kom nu i gang. Tag nu det billede. Hvor kommer Glint? Den virker ikke, I må blive ved. Inge, de virker heller ikke. Nej, vi prøver en gang til. Tager du det eller hvad? Nej, ikke endnu. Nu har jeg efterhånden fået tag på det. Jeg tror, den er lige ved at være der. Den er ved at være klar. Kom nu for helvede. Ved du, hvor knappen skal sidde? Nu er jeg ved at farve pilsen på det. Nu skyder han. Giv mig det der. Giv mig det der. Nu er jeg jo vant til det. Nu kan jeg godt gå på scenen og sige, kom så Zulu. Du bør. Den er ulækker, ikke? Ja, det vil jeg ikke sige. Se, hvor jeg har den størrelse der. Ja, det ved man jo ikke. Jeg kan da få sølvrøret. Der er mere fint på, ikke? Nå, men så vil jeg stille